God aften. Den er lidt i syv. Kong Susner spiller farming simulator. Skal bruge det her kamera. Stormen er ved at være lidt nede her. 7-7. Så laver lige den her video til min... Der er 8 uger til min shopkredit. Så jeg fik skrevet forkert 3 gange og sådan noget. Men altså på tirsdag i overmorgen er der 8 uger, så jeg kan betale sidste gebyr. Den 9. og 10. betrukket, den 10. den her måned. Så jeg sætter bare den 10. Så om 2-8 uger, det er selvfølgelig lang tid. Men det var bedre grund lav med penge. Det er ikke bare 8 uger, jeg skal også igennem hele 8 uger. Det er jo så september, så skal også igennem hele september, så det er jo så mere over 10 uger, det er lang tid. Men altså resten af mit liv, eller 10 år, er jo endnu længere tid, hvis jeg eneste måned, jeg skal betale på det der næste mange år. Så jeg må få det der betalt tilbage, og så må finde en anden måde at købe mine ting på. Så jeg har jo penge, jeg har penge nok til mad og cola og sådan. Hvis jeg ikke skal betale det der, kan jeg jo se, hvor mange penge jeg betaler hver måned. Så der er jo penge nok til min førtidspension, til regninger og mad og cola og sådan. Og så sparer jeg ligesom efter, selvfølgelig ikke, hvis jeg skal betale 6.000 hver måned til min gæld og sådan. Så jeg vil bare lige lave en lidt kort video, fordi jeg skal bruge det her kamera om lidt til mit spil. Og det er så den sidste cola, for jeg har ikke solgt de der flasker endnu. Jeg glemte at spise den her mælk. Så det må vi så gøre i morgen, må spise morgenmad eller natmad. Jeg må spise det i natmad, det her. Det står åben 2-3 dage, tror jeg. Åben 2-3 dage, det har det været nu. Eller mere. Så faktisk tror jeg hælder det ud. Det har været åben langt, så jeg kan ikke huske det. Jeg har klemt at drikke det. Jeg har også drikket det nu. Ja, det hælder jeg bare ud. Så. Så. Jeg kan ikke huske det, men overhånden er åben. Det er i hvert fald langt til sådan. 3 dage siden, måske er der 4. Så men lad os bare få betalt det der. Det er 2 gange 2700 kroner. Det er jo vildt mange penge nu. Det er 2 måneders mad og cola. Så lad os bare få det betalt. Så må jeg komme videre med mit liv på en anden måde i efteråret. Så efteråret må jeg prøve at komme videre. Så det skal bare være sådan lidt kort video, fordi det skal bruge kamera.